sker der noget her. Det er så fedt det her, mand. En vand kan man. Jeg får den ene. Og headshot igennem væggen. Så siger Rasta, og headshot der. Rasta siger, at der er noget dumt til ham. Ja, det gør han nu faktisk, Shan. Nej, nu, lige om lidt siger du, han der er et AP høj, siger du. Nej, plant! Hvad laver du? Hvorfor løber du kort? Hvad laver du? Så jeg snyder ham, og så siger Smidt. Lad ham nu bare spille. Hvad så? Er der nogen, der vil spille? Nej, ellers nej. Så siger jeg, snyder ham nu. Og det gør altså, det kan man se på ham. Han løber af. Når man sætter fra hans vinkel. Men det gider jeg ikke tage med. Det gør man ikke. Så ligger jeg en legendary smoke ind og planter. For den er sko, den smoke, jeg ligger der. Det bliver sådan en lang klip, fordi man skal se at det er lige, jeg kan huske et eller andet med, at du failede den der smoke-agtige, men den hoppede på plads på en eller anden underlig måde, bouncede. Nej, den ligger fint, den ligger perfekt, som den skal. Ja, men jeg tror ikke det var meningen, du ville kaste. Ja, det skal bare ind. Du bouncede den på en eller anden lille vandkanden eller et eller andet. Altså nu kan jeg ikke høre, om han kommer lav eller høj, så bliver vi sådan alle sammen enige, om han kommer høj. Ja. Der er en, der bliver ved med at sige, at han kommer lav. Husk.